Vi er på rundtur, Gitte, forsvarsministeren og jeg, og vi har lige været i Hellerup og set på Forenede Dampvaskeriers vaskeri, hvor de vasker 9-10.000 tons om dagen. Og de fortæller, at du kan de mærke, at der virkelig sker noget ude i restaurationsbranchen og andre steder, for aldrig har de vasket så meget tøj gennem det seneste år. Og nu er vi så på vej ind på Stjernen, som er en daginstitution i Gladsaxe. Og jeg glæder mig gevaldigt til at vise Benedikte, at herinde der har vi en institution, der har sætter børnene i centrum, der tager udgangspunkt i enkelte barn, og som sørger for, at rytmik, motorik, sport og motion, det er noget, der skal på dagsordenen, og i det hele taget sund levevis. Så det glæder vi os meget til.